Dagens udfordring er, at jeg må være på denne roterende sengen i 24 timer, og tiden min starter nå klokken 1. Og du må lægge denne ballen i et glas anden hver time. Great, lad mig ikke se, hvad som står skrevet i skæbnen min. Det står skrevet, at kokosolie skal hældes over dig. Og kære vene, de hældte hele årets olie på én gang. Jeg klarer knapt at stå oprejst på dette. Aner ikke, hvordan jeg skal klare 2 timer til. Nå, læg ballen i glasset igen. Lad mig se, hvilken kop den havner i denne gang. Og kære vene, det står skrevet, at hastigheden skal øges endnu mere. Hovedet mit snurrer allerede så fort. Jeg er red, jeg kommer til at kaste op. Lad mig tjekke denne lappen også, hvad som står her. Det står skrevet, at du må være inde i buret i 2 timer. Åh Gud, hvad skal ske med mig? Jeg føler, at jeg dør levende. Jeg lægger mig ned og sover. Jeg bliver så svimmel. Hey heks, stå op, det har gået 2 timer. Jeg troede, jeg var død. Lad mig kaste den vejen en gang til. Åh bror, hent pizzaen min. Det står pizza her. Pas på, så du ikke bliver tyk af at spise så mye pizza. Klokken har allerede blivet 11. Nå bliver jeg søvnig. Jeg går og lægger mig, for jeg er vældig slitten. Morgenen kom, og jeg mærkede det ikke engang. Det står skrevet, at du må kaste fodballen i nettet. Lad os se, hvor mye styrke det er i dette. Dette er mit første pluspoint. Ja, på samme måde må du kaste 3 gange. Fortsæt at kaste. Dette var dit andre kast. Så nu er dette også mit tredje kast. Så nu er tiden din uge, det kastballen. Lad mig ikke se, hvad som kommer ud denne gangen. Det står skrevet, at du må hoppe. Søn, jeg er Jesus. Ikke ignorer mig. Hvis du vil, at jeg skal hjælpe dig med at bestå eksamenerne dine med gode karakterer, må du gøre én ting for mig. Du må like denne videoen, abonnere på kanalen, skrive navnet dit i kommentarfeltet og dele denne videoen med 5 af dine ægte venner. Bare gør det, og lad resten være op til mig. 1, 2, 3, 4, 5. På denne måde har jeg klart 2 timer, venner.